Tirsdag den 10. maj, der er der et stort arrangement ude på Frederiksberg, nærmere betegnet i den have, der hedder MG Petersens familiehaver. Det er en af dem, der hedder De Små Haver. Det er gruppen The Mean Beats, der kommer på besøg, og lige nu så har jeg faktisk fået telefonisk kontakt med Sten Bergstrøm fra The Mean Beats. Og Sten, god eftermiddag og hjertelig velkommen til dig. Ja, goddag. Det er pænt, at der er at ringe. Jamen, vi er da glade for, Sten, at du havde tid til at snakke med os, når vi ringer på sådan en højhellig fredag, skulle jeg til at sige, lige mellem to helgedage. Jeg er jo pensionist, så det spiller ingen rolle. baggrunden for det hele er jo, at i november 2012, der blev der lavet en pigtrådskoncert inde i Falconer-centret. Og det var sådan set den sidste koncert, som jeg spillede med Hitmakers. Jeg har en baggrund i Hitmakers fra 60'erne, hvor jeg spillede guitar, Jørgen Krabbenhøft, Bjarne de la Motte og Torben Sardoff. Og i den anledning, der mødte vi Søren Kok, der spillede med Beatophonics. Og jeg gik og sådan sagde til ham, jamen, jeg har sgu egentlig lyst til at spille igen. Og jeg har spillet et par gange med dem, men jeg ledte jo efter et band, hvor jeg kunne være med fast, fordi de har en masse at lave. Så det endte med, at han satte mig i forbindelse med tre dejlige gutter, der hedder Ole Valentin, Sten Lillebrand og ikke mindst Allan Lane. Og de havde en ledig plads til en guitarist. Og så hoppede jeg derind. Og dem har jeg øvet med et års tid nu. Og vi har været ude på nogle småjobs til sådan runde fødselsdage og så videre og så videre. Og jeg har det vældig skægt med det. Og nu er det jo så endt med, at vi her den 10. maj skal spille inde i MG Petersens familiehave. Og vi har truffet en masse mennesker sammen, så vi håber sørme, at der bliver fuldt hus. Men udover os selv, så har vi fået overtalt to personager til at komme og gæsteoptræde også. Ja. Nemlig Ingvar Christensen, som også er kendt over navnet Chimbo, der har en gruppe, der hedder Chimbo's Revival. Og han kommer og giver nogle numre også, og så har vi fået Søren Kok til også at komme. Så det bliver en rigtig, rigtig festlig aften. Ja, det lyder det da til, Sten, med, og så på en tirsdag med så meget glad musik. Det er da fantastisk. Ja, men det er jo fordi, altså publikum, de er sgu nok lige så gamle, som vi er. så de har jo fri alle sammen. Ja, så om det er en tirsdag eller en lørdag, ved du hvad, det spiller ingen rolle. Nej, det er ligegyldigt for os jo. Men I er jo en gruppe, Sten, jer fire, og nu nævnte du også lige Allan Wayne, som vi jo kender rigtig godt, også fra jeres skønne ting, I har haft op på Græsted, går op i Ølstykke. Ja, det er jo netop det, de har jo TMB, ja. Altså klubben der er jo opkaldt efter gruppen The Mean Beats, ikke? Helt klart, helt klart. Men Sten, jeg kunne godt tænke mig lige at høre, hvad skal der ske på tirsdag? Har du hørt noget om sådan nogenlunde, hvordan arrangementet skal blive bygget op? Ja, vi skal starte og spille kl. 18. Og det er sådan, at restauratøren, Joachim... Ham ringer vi til senere. Han har lavet det kan han jo så fortælle. Han har lavet sådan et specielt tilbud med, at vi kan få okserøgreb til 179 kroner. Og sådan. Det er jo ikke det ringeste. Ved du hvad, det er fint, du lige nævner det nu, Sten. Det kan godt tåle at blive nævnt nogle gange på eftermiddagen. Ja, det kan det nok. For det er dejligt tilbud. Og det er vist nok billigt til, i forhold til, hvad det plejer at være. Og Joachim er jo en skøn restauratør. Jeg var ude og snakke med ham for et par uger siden, og han er jo simpelthen bare så flink og så frisk. Han er en fin fyr, ja. Men hvor lang tid bliver I så ved på aftenen, Sten? Vi spiller tre sæt. Det er da pænt. Og det vil sige, at vi spiller i hvert fald til kl. 21. Og lad os nu se, om det holder. Ja, hvis folk råber ekstra nummer, så kører vi lidt endnu, ikke? Ja, og så har vi gemt et par i baglommen til det. Ah, hvor godt. Jamen, og det er jo sjovt det der med det så jer, og så altså som sagt gæsteartisterne, der også kommer på. Yes, og det giver jo sådan lidt ekstra, at det ikke bare er os. Lige nøjagtigt. Og så kan vi jo bare lige sige, Sten, at det er De Små Haver. Det er den, der hedder MG Petersens familiehaver, og man kan jo køre med bus 8 dage lige dertil. Lige til døren. Ja, det kan jeg ikke fortælle dig noget. Det kan jeg fortælle, for jeg tog den fra Valby Station, og så skulle jeg bare krydse gaden, og så røg jeg lige ind i haven. Men der er jo tre haver, og det er den i midten. Det er det, jeg ved. Der er også de andre, men det er derfor, vi sørger for at nævne MG Petersens familiehaver. Ja. Hvor I altså vil være på The Mean Beats tirsdag den 10. maj til fest og farver kl. 18 og 3. Ja, vi begynder at spille kl. 18. Folk skal nok komme lidt før, og
få serveret noget mad og drikke. Ja, så en god idé at komme sådan allerede måske lidt over 17. Jeg lurer mig, om de ikke også begynder at danse. Det kunne ligne dem. Ja, det er der. Det er der jo plads til derude. Det er jo det. Så det kan jo simpelthen bare ikke blive meget bedre. Det er der ingen tvivl om det. Og jeg ved, at vi alle fire, plus Søren og Timbo der, vi glæder os rigtig meget alle sammen. Ej, men altså, Sten, hvor er det dejligt at høre din livsglæde her og din stemning. Og vi vil glæde os og opfordre lytterne til at komme ud. Vi skal jo sige, at der er gratis entré, men det er maden og drikken. Der det, man betaler, altså der er gratis entré til musikken. Det er der, ja. Jamen, men ellers så, og lurer mig, om der er ikke nogen, der skal have en enkelt øl eller to også. Ah, må ikke til den musik. Måske en flaske rødvin også tilbage. Hvis det går rigtig højt. You'll never know. You'll never know. Jamen altså, Sten, vi er så glade for, at du lige ville stille op til den her lille snak. Og så er det jo alle de gode gamle 60'er numre, vi kommer til at høre i optræden, ikke også, der på tirsdag? Der er både Cliff og Shadows og Elvis og hvad ved jeg. Jeg mener, og også noget, der ikke er helt almindeligt. Ah, hvor godt. Jamen, jeg mener nemlig, jeg har hørt jeres version af The Young Ones. Den er jeg ret vild med. Nå, er det? Jamen, det er jo mig, der synger. Det må jeg være derfor. Nå, men stor. Og det var ikke engang, fordi jeg vidste det, Sten. Det synes jeg, der er meget godt. Jo. Men altså, Hitmakers, der spillede vi jo den i sin tid. Der var det Jørgen Krabbenhøst, der sang den, ikke? Ah, du gør det godt. Det må jeg sige. Stor ros. Tak skal du have. Men Sten Bergstrøm, jeg vil sige tusind tak, fordi du lige havde tid at komme igennem, og vi skal jo ringe til en lang række personligheder her gennem eftermiddagen for at lede af vores gode ven Holger Halberg. Ja, men det glæder mig, at Holger han har gjort noget ved. Jamen altså, Sten, jeg er sikker på, at vi kommer til at hilse. Jeg vil jo selv prøve at komme derude på tirsdag, så vil jeg bare ønske dig en rigtig god weekend i solen. Ja, det er det sandelig også. Jamen tak for snakken, Sten, og have det rigtig godt. Det var rigtig hyggeligt, og held og lykke med dit program. Tusind tak for det, Sten. Hej hej. Ja, hej.